Men hey, what's up? What's up, Thailand? What's up? Yesterday, huh? Shut up, Mom. Silent from you. Temptation. Jeg holder stadig lidt med koblingspunkt. Man kan ikke se. Hey. Hey. What the headband? Fordi du har glemt den allerede 2 gange i dag, jo. Jeg har ikke glemt den nu. Okay. Det her var bevidst. Yep. Okay. Oh, there she is. Wow. Vent, pas på. Nå guys, we're boarding now. Om når som helst. Jeg tror, det er os, der står op. Vi gider bare ikke stå op endnu. Vi skal flyve med A380, som er verdens største passagerfly. Nørd. Ej. Fuck, hvor er det blæret. 2 fucking etager. We have arrived. Okay, det tager 40 minutter herfra. Okay. Jeg ved, du vågnede efter, hvad der føles som en så god lang lur. Og så har vi kun fået 30 minutter. Er det ham? Det er sgu ham. Hello? Det vil være noget at se den her gang. Ja. Ja. Okay, vi skal købe nogle dåse også, så. Oh my god. Er det rigtigt nok? Hello. Hello guys. Vi befinder os lige nu på en... Hvad hedder den? Rayleigh Beach? Ja. På Rayleigh Beach. We're not mad about it. No. At all. At all. Vi har fået... Altså, det er ret decent ting. It's perfect. Perfect. Og vi kører på 5 timer søvn i dag. Ej, hvor er det flot. Let's see. Wow. Come on, guys. Yes. Skub. Okay, godt igen. Welcome. Andreas ting, min ting. Vi skiftes til underoverkøj. Vores roomies, som endnu ikke er kommet. Endnu. Og så har vi the bathroom. Det er faktisk, det er sgu meget okay. Ej, det er sgu lækkert. Helt okay. Ej, no. Venner. Rookie girl. Giv mig sin mad. Oh, the Monkey Road. Andrea, vi går the Monkey Road lige nu. Sådan, jeg har søgt øjenkontakt med Aben. Og der er en cave. Ej, skal vi ikke gå derind? Så vi er på vej ind i The Diamond Cave. Hey. Jeg elsker, vi har ikke skyggen af vandretøj på. Han sagde, det var okay klipklapper. Ja. Det håber vi. Ej, Oh my god, Sofie. Jeg ved ikke, hvorfor vi visker. Nej. Guys. Ej, hvor er det vildt. Så er vi de eneste herinde. Ja. Det er det gamle. Altså, guys,
Kan I høre de der lyde? Vi tror, det er flagermus, der snakker til hinanden. Ej, wow, guys. Oh. Guys, ser I? Nej, de ser ikke. Den fugl ser ikke sådan der. Altså, hvor er vi henne? Ja. Nej, de sidder der. Oh my god, de sidder der. Guys, der er flagermus. Oh my god. Hvad hvis vi bliver stået, Andrea? Vi er faktisk begge vaccineret. Jeg forstår ikke, hvad de eneste herinde. Ja. Altså, jamen, det er heldigt. Det er meget heldigt. Hvorfor uden at vi ikke? Pause. Photoshoot. Pause. Men hvorfor er vi alene? Should we be worried? So yeah, this is the cave. Hey. Ej, den flyver. Hvorfor flyver den? Ej. Shit, de snakker meget. Vi er ude. Og nu er der allerede mange andre turister, så altså, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Vi var fucking heldige. Guys, hvad i hele verden? Ej, den der tunge. Ja. Ej. Det er fandme freaky. Vi pakker os lidt på en uheldig dag. Ja. Vi har købt pasta til aftensmad. Ja. Vi har spist thai-mad legit hele ugen. Ja. Så now it's our time. Yes. Cheers. We're... Cheers. Yeah, cheers. Det ser lidt... Kobunka. Oh. And how does the bolognese taste? Jeg har haft bedre. Det var ikke sådan helt den pisse, jeg lyst til flæk. Nej. Men... Upsi. Hvad? Prøv her, sorry, det var simpelthen en elendig mad. Ja, så vi, det var virkelig ikke lækkert. Så vi endte altså med det her. Og den så også ikke god ud. And now we're going to the beach. Wow. Mother Nature. Look, ej, hvor er det flot. Girl. Oh. Ej, wow. Beautiful beach. Beautiful. Angel. Hey. Oh, that cheese polo. Meget bedre. Skål. Skål. No. Oh no. Ej, det var lige, hvad jeg havde brug for. Nu fordi jeg skulle tage et stykke. Fuck. Oh my. Ved du ikke skulle tage det? Ja. Og sådan, I ved, vandet har trukket sig lidt tilbage. Men vi tror stadig godt, vi kan komme ud. Der er nogle drenge derude, der bader. Så we should be fine. Men se, hvor smukt. For fuck's sake. Gosh, det der sår. No. Yes. Hey guys. It's a couple hours later. Wow. Ja, så står vi lige. Vi skal ud nu. Se, hvordan byen er. Is it going down or what? Og vi har prøvet med denne lille satan. Eller den er overhovedet ikke lille. Vi har købt den helt store. En stor en. Ej, hvor ser man 5. det? Er der kun 5? Er der kun 5? Ja. Okay. Og vi plejer at pre med vores hjemmelavede 7-drink. Plejer. Vi har været i 5 dage. Ja. Der er ikke nogen 7 her. Nej. There's none. Cheers. Cheers, mate.
So the city was a fail. Ikke at det ikke er fedt, altså det er der sikkert. Vi prøver stadig lige at komme os over i går. Ja, det er det. Jeg mærkede ikke rigtig socialisere i dag. Nej, same. Så vi har fået burger og chips. Men hey, what's up Thailand? What's up? Ej, det er godt til os, det her. Ja, det er det. Det smager faktisk ret godt. Det smager ikke så meget løg. Okay. Og vores roomies er stadig ikke flyttet ind. Så vi er her alene i nat. Det er fucking fedt. Det er jo drømmen faktisk. Det er en juicy burger, hold op. Sofia købte boring Lay's salt chips. Okay. Of course. Jeg har købt. Prøv her. Boring. Jeg har købt de her. Fordi der var en pibe med tidligere, som spiste dem. Kom bare over til os. Moren havde ingen bekymringer af det. Altså hun gumlede på dem. She was eating. She was into it. Ja. Ej, vi kan ikke slappe af, please. Vi har fået plaster på en update. Og Andrea, hun bliver stukket seriøst hver gang hun går i havet. Hver gang hun går i havet. Leave her. Yeah, can you leave her alone? Leave me alone. Må jeg også godt tit med nogen? Nå, nu vil du godt have mine basic boring ass chips, huh? I want to. Ah. Guys, vi har lige fucking fået roomies. Ja. Undskyld, hvem tjekker ind? Og det er ikke sådan, det er mænd. Det er de 30 Det er sådan, vi kan ikke bruge det til noget. Altså. You good? Hey guys. Okay. Ny dag, ny uge. Vi skal til Koh Samui i dag. Nej. Nå. Nej, jeg skal Khao Sok. Vi skal til Khao Sok i dag. Vores lift. Det er den her. Det ligner du. Vi gør her. Nå. Det er den her gode mand. Vi troede, der skulle være andre. Men vi har den hele for os selv. Ja. Gav os lov til at stoppe på 7. Jeg craver konstant Pringles hernede. Det er dyrt. Det er fair. Jamen, det er bare dyrt. Ja. Hvorfor er Andrea på kig? Hvorfor jeg bruger et hus på til på bilen? What the fuck? Hvor er det så med det? Det er sådan en elephants crossing, I think. Wow. Nej. Oh my god. Nej. What? Very nice. Wow. Room tour. Oh, hey my god. Welcome to our room. Vi har en seng her. 10 out of 10. Vi har en fan her, en fan der. Meget lækkert. Men Andrea er allerede røvforkølet. Er sygt Jeg kan forkølet. ikke klare det, nej. Så har vi vores smukke badeværelse her. Det er vi meget glade for. Wow. Ej, det er fandme godt. Jungle life. Nej, vi skal på natsafari i nat. Ja, so excited. Vi skal have lange bukser på. Ja. Så tænker jeg, at jeg tager min sådan sok ud over-agtigt. Ja. Så Ingen, der jeg skal ikke have noget- noget nej. kryb ind i mig. Og så bare en helvedes masse myggespray. Ja, der er boxspray herovre. It's now raining in the jungle. Hello guys, det der har været vores morgenmad de sidste, jeg ved ikke engang, 3 dage, tror jeg. Så sørgeligt. Ej, cute. Okay, vi har hørt torden. Ja. Ej, hvor er det hyggeligt. Så hyggeligt. Så hyggeligt. Nå, men rent faktisk. Ja, altså så længe jeg ikke sådan Er I det? er sådan ude. Så længe jeg ikke er ude i det, så er det så fint med regn. I actually love rain.
Take that. Det er 2 kort, hvis du fejler. Ja. Og det Det gør var du ikke. 7 samme heldigt. Jeg synes sammenhængt. Okay. Oh, Ja. Okay. Okay, yes. Okay. Ja, men det er bare, jeg filmer. Altså, det er jo bare... Vi hører torden, så filmer jeg, og så stopper det. But no, it was here. Okay? Trust. Trust. Hørte I det der? Jeg ved, I hørte det. Clean girl aesthetic. Clean girls. Oh my god. Og guys, der er legit. Vi må ikke spise før om en time. Og vi har ikke fået noget med i dag, basically. Ja. Det er jo altså tortur på en eller anden måde. Vi havde en kiks og bil. En kiks. It's rough out here. Yeah. It's tough in the It's jungle. tough It's in the tough in the jungle. Kan man gå ind der? Ja, det Det kan man tror sgu jeg, godt. det tror jeg, det tror jeg. Jungle girls. Cute, cute, cute. Hen og have aftensmad. Finally. Spændende. Vores bord. Vores bord. Art table. Alright. Man kan godt se dem. Så hyggeligt. Så kulturelt. Massaman curry. Min yndlings. Massaman. guys. Ja. True. Yndling. Min yndlings. Og jeg er lidt bekymret over, at der er så mange røde stykker i. Altså chili. Okay. Okay. Du sagde jo godt det der sådan... Ja, hvis det er too for spicy. spicy. Jeg var sådan... It's not gonna be... Åh nej. Man må bare spise fucking hurtigt. Ja. Ej, ja, den står på 2 ben nu. What the fuck? Ej, de er bare sådan alle sammen en bambus i hånden. Ej, okay, det er dem alle sammen nu. Det tog lidt tid. Vi skal på night safari. Så vi snakker lange bukser, vi snakker fucking regnjakke. Alt skal være dækket til. Ja. Ikke en millimeter hud. Og det er fucking ubehageligt, fordi det er stadig varmt. Det er virkelig varmt udenfor og sådan fugtigt. But we gotta do it. Og sokker. Fuck, det kommer til at se dumt ud. Ja. Okay. Hey. Ej, det er, jeg synes, at jeg har sådan håret mig skævt, og sådan kun mit ene øje er sådan blevet påvirket. Ja, det er rimelig meget, hvad det ligner. Okay. Cute. Wow. Yup. Ja. Yup. Yes. Okay. Okay. Let's go. Alright. Hvad er det på mig? Pretty numt, okay. Så er vi klar. Outfit check. We're not playing about the jungle. We're not. Tell them. No snake gonna get us. No mosquito. Okay, vi er i receptionen. Venter. For at tage afsted. Folk har ikke fået tøj på. Folk tager det der på den her safari shorts. Men det er godt. Så er myggeligt distraheret, og så rører de ikke os. We're here. Oh, Let's explore. Let's see some animals. yeah. There's a poison also. Poison for the body. If you touch them, they have like a liquid. Okay, vi har fået en guide. Han har et eller andet blåt lys. Og ellers har vi fået lommelygter, så I ser, hvad jeg ser. Jeg håber lidt på, at vi ser en stange. En flowers. Bigger, we call flying fox. Flying fox. Flying fuck. Yeah. Jeg skulle ikke lige se den, men bror siger, der er en slange deroppe. I move this to front line a little bit then. More Wow. more soup.
Okay, guys, det er voldsomt varmt. Ja, hold da kæft. Det her er vores gruppe, vores lovely gruppe. Black Scorpion. Ej, wow. Så nu er han også fotograf. Ej, hvor er han sjov. En alt mulig mand. Where? Where? It's recording, so just a video. This one? No, it is already recording. Oh, I can share for you. You have add up on it. Wow. Okay. Very lucky. ครับนี่ก็เรียกตัวแล้วนี่ ผีเสื้อครับ Oh ja. Okay. Ham der, han er en professionel. Han er et beast. Et kig, så har han spottet et eller andet. Let's see. Okay, you remember him? You remember? Is it like Okay, here. camouflage? Yes. Not die. Is it poison? No. No, oh my god. Look this. Okay. Yes. Ej, ej. More little bit. Wow. Can. Ew. Home sweet home. What a day. Strong god. Hold det der. Okay. Okay. Ej, de har fødder. Du skal sætte fri nu. Oh my god, yes. Okay, bare hvis du bare tager den for... Ej, Wow. Ej, hvor hyggeligt. Så ligger man her. Cozy. Nighty night. Jeg kan kaste over kameraet. Nighty night. Det er så koldt det her derude. Ja. Morgenflok. Jeg har sjældent været så dehydreret, vil jeg sige. Hey, altså, hvorfor er klokken kun 5? Hvorfor er klokken 5? Hvorfor er det ikke så vågen? Ja, det er der spørgsmål nu. Godmorgen, Black. Godmorgen. Vi prøver lige igen. Vi så heldigvis videre. Ikke spørg, hvad der er sket klokken 5. Vi ved det ikke. I dag, der skal vi... I dag er det football party. Ja. Og så skal vi mødes med Oscar, Ræk, Fernand og Mikkel. Det er vores venner hjemmefra. Ja, fra gym. Okay. Ja, det er det faktisk. Let's go! Jeg skal have de der muffins igen. Hvor er de? De er her. Wow, siger jeg bare. Vil du have pizzaen? Måske, ja. Nej, men Sofia, det er rigtig godt det her, fordi der er mange elektrolytter i. Lækker morgenmad. Healthy girls. Drengene er low-key, high-key. Ikke stået op. Så vi kan blive nødt til at vække dem. Så det er altså her, de bor. De ydmyge gemakker. Og I gætter aldrig, de har givet 4.000 for 2 liter. Ej, vi kan ikke godt. Nå. Good morning. Good morning. Hvad blev der af mødes på stranden? Altså ikke lige til det her sausage-værk. Okay. Nej, men de kan jo godt lide pølser. André, de kan godt lide pølser. Nej. 2 pølseædende hunde. Ja, André, den kommer til dig for. Ej, hvad skal man gøre? Så jeg tror, de går til min pølse. Guys, kig vores stranden. Another beautiful day. So pretty. Then we go there. Yeah. Long? Open and long? Yes, sure. How many people? 6 people. 6 people. Ja. Så den anden gang, det var sådan noget. Kom så, Hellerup. Jeg har lige alle mulige. Nej, det kan man ikke, vel? Kan jeg gøre det snart? Det kan du godt. Det kan du sikkert godt.
Vi har kommentatoren her. Vil du introducere kampen herovre, Mikkel? Men altså, vi har to rigtig fine finalister. Hvad hedder I? Det er hold ondt i klunkerne, dem med blå shorts. Og så har vi... Indian Hemmer sagt. Som Joe Rogan har sagt. Det var vildt kampen. Nej! Det er det, man kalder et selvmål, tror jeg. Altså, det var snyd, det der. Det var vildt. Der var en, Det ligner jo for siden, I tager på et selvmål. Nej, en finger blev hævet i armen jo. Hvad skal man gøre? Bentley. Jeg er helt oppe at flyve. Hvad er du heldig? Er det egentlig lækkert? Vi er så heldige. Og hun siger, jeg er lidt så super ensom, yeah. Også vi får sweet and sour. Sweet and sour. Mikkel kører 2 retter. Igen. Jeg kalder den tyk, alright. Du må godt tage. Jeg sender en anmodning senere. På 3 kroner. Nej, du skal ikke blande. Jeg har jo ikke set det. Hvad er jeres take på dobbelt? Altså, jeg siger ja. Nej, man skal vende den om. Hvorfor? Det svarer bare til at stikke din tunge ind i den. Men de tænker, at man skal dobbelt. Ja, man skal faktisk dobbelt. Ellers får man ikke sådan the experience. Nej, præcis. Godt fedt. Og guys, tag en bevismateriale 1. Heroppe, wow. Og bevismateriale 2. Wow. Ej, jeg er blevet rød. Ja, jeg har fået sådan noget. Oh my. Okay. Cheeseball. Jeg tænker Danmark og... Den er god. Altså, jeg tror bare, det bliver sødt. Ja. Den ser ikke sådan. Det er ikke sødt. Nej. Og jeg tager den. Jeg har aldrig gjort det derhjemme. Så er det pre-tid. Okay. Ej, det kører. Ja, det er fucking wow. Damn. Hun er professionel, hende der. Spoke too soon. Hvor er det godt. Du skal spænde den, tror jeg. Ja, det skal jeg. Er det god? Oh my god! Chase mig. It's the little things that get me high. Won't you come with me and spend the night? Just a little thing for you and I. And if it's meant to be, then that's alright. It's the little things that get me high. Won't you come with me and spend the night? Just a little thing for you and I. Way to kill the mood. Hvad så? På vej. Vi er lige gået fra hotellet. Okay, men altså bare gå ind og sæt jer. Ses. Blok, vi starter på Danskerbaren. Ja, tak. Skål! Skål! Starterbestilling i aften. Ja, vi har Andrea nede bagved på mål. Hun tager alle køleskaben. Alle de der nederen-typer, Andrea står for. Fordi hun er kæreste. Så er der os andre. Vi har Sofia som striker. Hun er ude for et crazy attack. Hun går for sakse, hun går for det hele. Så har vi mig, venstre kant, lidt mere afvendte. Men hvis der skal skydes, så bliver der skudt. Så har vi højre offensiv midt. Lidt forvirret. Men vi er der. Højre. Jeg kan ikke mere. Nej, jeg kan ikke mere. Okay, let's go in. Only it for the weekend. I just stepped out with my friends. Don't tell me that you're leaving. Think I came at the right time. Do you know what's on my mind? Can you stay for the evening? It's the little things that get me high. Won't you come with me and spend the night? Just a little thing for you and I. And if it's meant to be, then that's alright.
Hvorfor sidder du bare her? Jeg har fået kylling. Hvorfor? Jeg har fået 3 spyd, så det jeg var sygt sulten. Jeg kunne godt bruge et pizzaslice for 7. De har ikke pizzaslice hernede. Har de ikke? Vi prikker bare Bornholmsk, så det er rigtig dejligt at være her på Thailand. Vældig godt. Vældig svensk, men... De prøver lidt for hårdt. Slap af med dig, tak. Slap lige af, hvor? Svanike Boldklub! Vores roomies er lige tjekket ud. Let's go. Wiki. Morning, guys. Hvad sagde du? Ikke dig, der smasker. Jeg kan jo ikke trække vejret ud af min næse for helvede. Jeg kan godt så. Hallo, jeg tror også, der hvor vi skal filme i aften. Hvad? Okay. Men guys, vi er i Chiang Mai lige nu. Så vi er så op nordpå. No More Island Girls. Det er morgenmaden. Min. André. I dag der skal vi se elefanter. Og det er godt, guys, bare roligt. Det er sådan et godt sanctuary. Så er vi klar? Safari girls. Stay sticky waterfall. Sticky dates. Can you change? 10 UV, by the way. I'm stuck in here. Vi går over sådan en bum, så sådan vågner vi igen kører skørt og meget. Altså jeg tror, jeg blev så dårlig den her tur. Ja, den var ret crazy. Den er til dig. Thank you. Den er til mig. Do you know papaya salad? Ja. Yeah, this one. Yeah. Very special. Country roll. Okay. If the leg is small, then we take a small piece. If big, then we take a big one. Amazing. Habibi, come to Dubai. Oh. Yeah, you put inside. Oh, Exactly. very clever. So good. Yeah. She did that. Yeah. Banana and sugar cane. Banana and sugar cane. Ej, wow, der er smukt her, hva'? Nej, guys, de er lige fanget der, de er lige der. Ej, Andrea, vi skal skynde os op. Andrea, vi skal lige op. Ej, Andrea, hvad laver den? Andrea! Jeg var så bange. Jeg troede, den ville angribe mig. No. Hamu. 1, 6. The next one is Nana. Nana, hende der. Juju. Ej, no. Babyen er Juju. How old? 8 months old. Nu er de her hen, og Juju kan næsten ikke nå. Så er Juju. Jeg ser, nej, skat. Nå. Altså, kan jeg kigge derhen ved trappen, ikke? Det var lige der, hvor jeg var. Og Juju kom bare løbende med mig. Det var lidt sødt lige, og jeg nåede ikke op. Ja, de er så hurtige. Hvad sker der? Man, der kan ikke gå i de her fucking kigge op. Hvorfor det her? Ej, nu er jeg faktisk lidt bange. Vi sidder seriøst her, og de skal spise lige. Ja, Juju går forrest. Ej, de er virkelig tæt på. Okay, nu kan vi kun se røv. Jeg tror, hun er sådan 1 meter væk. Juju skal.
Juju. Hun får hjælp. Oh my god, de kommer nu. Wow. Ej, det glæder jeg mig til. Ej, de kommer allerede. Wow. Nu har han lagt en banan til Juju. Kan hun finde den? Ja, nej. Juju. Ja. Der var den, Juju. Nej. Okay. Fair nok. Wow. Wow. Juju and Abby. Juju and Abby. Nu kom Juju. Og Juju. Okay, han kommer herud. Okay. Bye bye. Bye bye. No. Okay, Diva. A good day. A good day, ja. Så nu skal vi tilbage. Og skal vi på nightmarket. Det får I også lov til at se med i. Ja, det gør I altså. Ja, jeg skulle sige, jeg synes godt nok, det er lidt sketchy her. Hvorfor står han sådan der? Hvorfor står han, Andrea, hvorfor står han sådan der? Det der var så... Det var så... Altså, han stod bare sådan der på hjørnet. Ej, okay, det er røvskilt. Hvad er det sådan en vej, vi har taget? Ej, no. Ej, no. Guys, det her det er sådan the old town. Fuck, hvor cute. Meget historical, meget turistet. Telefonerne bliver holdt sådan her, og girl har dobbeltknude på hendes taske. Og foran. I go for the long one. Try it. Is that not delicious? Skal vi tage en bottle? Ej, lad os tage en bottle. It was 280, right? Thank you. Where are you from? France, but I'm living here. You're living here? Yes. Okay, you want to say in Danish, cheers is called skål. Skål! Skål! Det er lychevin. Det er sådan en frugt, som er god. Ja. Så lige nu drikker vi night market vin. Ja, night market vin med alle mulige randoms. Der er lidt fra hele verden. Alright. Ej, jeg bliver så fuld af det her. Okay, then. Thank you. Tredje glas, kom. Oh yeah, and then we say skål. Skål! And he's British, so we say cheers. Cheers, mate. Oh, and in Finnish. What was it? Give it. Round 4. That's disgusting. It's ferment. Girl er sulten, nu skal hun have dumplings. Yeah. Wow. Jeg kom til at være på mit 4. glas. Men det vi skulle tage billeder, og så hvad kan man gøre? Hold da, jeg sagde, giv mig lige lidt mere. Hvad fanden? Tobias første dumpling. Jo. Hello. Oh my god. Sorry. Now you're gonna film this. One bite. A bit more. How is it? It's good actually. Yes. Yes. Yeah. Yes. Hun har siddet og klappet til musikken i 1 minut, uden at hun opdagede det. Det var bare hyggeligt. Og nu knipser hun. Alright, goodbye guys. Goodbye. Goodbye. Bye. Bye. Hvad skal vi have nu, Andrea? Roti. Det er en eller anden famous thai pandekage. Roti. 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 Roti
Bye.
170 for dig. Ja, så sad man vist nok her. Alright, taste test. Alright. Aha. Det er fucking lækkert, prøv at se. Yep. Er det dig, der har lavet den? Nej, det er Noelle. Skal du blive nærmere? Ej, flipskærm. Ja, flipskærm. Jeg savner, da jeg var YouTuber den der gang. Alle dem, der kan huske slimvideoer. Okay. Godnat, guys. Så sluttede aftenen sgu. Vi har chips, vi har cookies. Og nu skal vi åbenbart tage en fucking motorcycle grab. Jeg har ikke prøvet det før, I'm very nervous. Ja. Jeg håber virkelig, at I ser os efter det her. Det gør jeg. Hold det kæft. Endelig. Oh my god. Jesus Christ. Get it. Hey. Go. Good night, guys. Good night. Come on, let's go. Okay, vlog. Vi tog i byen i går. So this is the morning after. We're here. The world's longest zip line. Ja. Med tømmermænd. Det er så lort. Og vi er med nogle andre danskere. Vi var alle sammen ved at kaste op i den der bus. Forfærdeligt. Og nu har vi fået de her sko på, fordi vores sko ikke... Nej. Vores sko, der var mug på. Der tages afsked. When I see you again. I got little fucking arm, man. You like dairy? Engine. Jeg sang lige med majerist og lykker til at stå ude. Hvad så, Chiang Mai? Det er meget sådan noget, vi er den gamle rutsjebane. Guys, I forstår ikke, hvor fugtige de her sko er. Det damper derinde. Woman. Come on, Andrea! Det er kæmpe baller. Take a picture now. Up his thumb. Guys, wow jo. Vi er helt højt op. Kom nu, Lykke. Tag picture. Hallo, Almi. Se, Noah. No snake. 1, 2, 3. Upside down. Ej, hun laver Superman, hende der. Det der også, det der. Joppa! The supper. Supper woman. Supper woman. Det er så logisk sejt, det der. Lige ind i Michael Jackson. Oh my god. Ja, jeg har så bag på. Yep. I got that bit on. Okay. She got that on. Ej, man går så fucking nøjeren på de her trapper. No. Let's go. We do it. Der kommer han sgu. Det er Man of Wheel. Look. Man of Wheel. Jeg så Superman. Og så Man of Wheel. Superman. Ej, what? Nej, what? Det vidste jeg sgu ikke. På den måde. Skal vi ud og gynge? Big swing. Oj! Den giver overhovedet ikke særlig fedt der. Oh my god. Ej, no way. Lige et billede med Crocs'ene her udover. Så antiklimaks, det var helt vildt. Det er lidt dårligt, det der. Ej, og nu skal vi go-kart. Fuck, hvor lol. Fedt nok. It will be me. Yep. For me.
Holdet. Kom on. Okay, good. Let's go. It's not fucking. Let's go. Let's go. Are you big in China on TikTok? Oh yeah. Big? You are. Many followers. Lots of people watching. Many likes, many followers. No, English. Oh no. Wait, what? Let's go! Let's go, Amo! Kom nu lidt! Jeg venter lige. Jeg skal du skrige, let's go. Jeg sidder helt stille. Han er sindssygt om det her. Fuck, det er sjovt! Kan du hjælpe mig med at tage den af? Og jeg er helt sådan... Ikke helt tro. Jeg bruger bare klikken af. Tak til den af. Fuck, det var sjovt. Ja, hold da kæft.